Hej og velkommen til Crossfire Europa. Jeg skal vise jer, hvordan man viser, eller hvordan man får, hvad kan man sige, for at vide, hvad man kan få på dagens mission i Crossfire, som så kaldes CF. Nu spiller vi ikke Europa, nu spiller vi bare det normale. Så trykker vi der, så trykker vi start. Så starter den. Kom nu. Så starter den. Og når den har loadet, så går den ind. Så logger du ind med dit password og dit username. Så logger den ind. Ja, så kan man se her. Du går ind, så går der lidt tid. Selvfølgelig går der lidt tid, alt spil skal lige loade først. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Cool. 3. I må gerne tøve mig som vil, hvis I vil. Jeg er ikke særlig høj frem. Her kan man se, så trykker man for at gå ind og se. Så trykker man på channel. Trykker på challenge. Så kan man se her, der står der Ghost Mode 30 kills. Så kan man se, så skal man dræbe 30. Factory, det Team Deathmatch, der skal man dræbe 100. Commando Ops, Escape Mode, der skal man spille den 7 gange. Herude så kan du så se det, vi alle sammen har været ude på at se, hvad du får. Og i dag, der kan man få 500 GP, og der kan man så se en dog tag. Herinde, der kan du så se, hvad man kan få. Hvad man får, hvis der man får et dog tag. Review record, og så videre. Så går vi herind. Så viser jeg, det er altså nogle af mine venner. Så kan vi lige spille det. Så mit våben, jeg har den dag i 1 dag, eller i 5 dage og 23 timer, den der 1 dag og 1 time. Selvfølgelig, du skal aldrig repair dem. Så kan man så trykke duel ulti. Får man så nogle penge for det selvfølgelig. Og så står der så resale value, og så trykker man der. Det gider jeg ikke, så går man herind, så join game. Selvfølgelig sammen med det i bitte. Går man ind loading. Lidt ned til loading. Den er så også ret god. Og så har man glemt at kunne have det. Så bliver man slået ned i Combat X. Så kan man så gå herover. Så kan man lige slå op til. Hvis du skal slå op til, så går du ind på den der. Så går du ind i control, space, trykker mellemrum. Så går du hen, så trykker du ud i det. Og så venter man lidt. Så kan man trykke her. Send invitation. Så inviterer man. Der. Så venter man lidt. Nå, det gider jeg ikke. Vi går ud. Så går vi ud. Tak for denne gang. Det var dejligt at have med jer at gøre. Vi ses næste gang. Kommenter og like, hvis I vil. Kommenter, om jeg skal lave flere af dem. Vi ses.